Vi skal se her på nogle af hovedargumenterne for Big Bang-teorien. Og ud af de 6, der var listet, så var der 3, der var rigtige her. Det første argument for Big Bang, det er, at universet udvider sig. Man kan sige, at det var det, der overhovedet fik astronomerne på den tanke, at der skulle være et Big Bang. Fordi hvis universet udvider sig, ja, så kan man prøve at spole tiden baglæns, og så må det jo betyde, at universet tidligere har været mindre end det er nu, og spoler man det endnu mere baglæns, jamen så forestiller man sig, at universet er startet i et uendeligt lille punkt. Det andet argument, det er fordelingen af grundstoffer i universet. Hvis man ser ud i universet som helhed, så er der så består det primært af brint, helium og en lille smule lithium. Og det fordeler sig sådan, at det meste af universet, det består af brint, som er det mindste grundstof, det letteste. Og derefter kommer helium. Cirka hver tiende atom i universet er helium. Hvis man regner i masseprocent, så er det cirka 25% af den masse, der er i universet, der er helium. Og så en lille smule lithium. Og det kan man altså regne på. Det har noget at gøre med, hvilke sandsynligheder kernerne støder ind i hinanden med osv. i det varme tidlige univers. Og det passer. De beregninger, man laver, passer med det, man finder ude i universet. Så det bestyrker troen i, at der har været et Big Bang engang. Og så er der endelig forekomsten af den kosmiske baggrundsstråling, som man kan sige, at en anden milepæl i universets historie, det er der, hvor atomerne dannes, og universet bliver gennemsigtigt. Og der kan man altså også for det første forudsige, at der skal være sådan en stråling ifølge Big Bang teorien, og så har den så også den bølgelængde, den skal have ifølge teorien, og dens spektrum er en Planck-fordeling, som teorien også forudsiger. Så det er altså 3 meget væsentlige grunde til, at vi tror på, at der har været et Big Bang engang.